Bitch! Hvorfor har du sorte render? Hej lige, hej Klaas. Nej, gud. Ej, jeg græder. Mit øjne græder. Det kender jeg godt. Du der er bitch, kom mand. Det skal meget dumt spørgsmål der egentlig. Er det ikke så til YouTube? Han siger en bitch. Ja, det gør jeg. Det filmer ikke noget. Det kan jeg altså ikke helt. Jeg filmer ikke sidde mig selv op. Så skal jeg væk. Så. Lol, ja, det er den der video, vi så før. Lol. Ja. Hallo. Nej, ikke? Du skal lige lade være med at filme. Jeg filmer ikke sidde og ser noget. Vi sidder og ser Playback, mand. Ja. Det er den der, hvor det er, vi er oppe og slås. Nå, ja, men Det det gør er det. også hyggeligt. Hvad vil du? Der er noget inde i det der kamera. Det kan jeg se. Ja, gutter, noget i det kamera, der er elektronik, din idiot. Og Au! det er din telefon også lavet af. Elektronik! Blondine, dum. Du filmer. Nej, jeg er ikke. Jeg sidder bare og drejer mig. Så ikke for dig i hovedet. Jeg leger karusel med mig selv. Nej, grund til at smutter. Jeg må vente med at se det, til det kommer på YouTube.